Hej, mit navn er Dragonske Skør. I dag der skal vi have om adskillelse af gevær M95. Men inden vi kommer i gang med adskillelsen, så skal vi huske en af de vigtige ting, som er at hoppe i kædedragten. Godt, så fik vi kædedragten på. Men inden vi går i gang med geværet, skal vi huske en ting til. Handsker. Vores gevær M95 det er delt op i 5 forskellige hoveddele. Vi har aftrækkerhus med kolbe, styreramme med pibe, optisk sigte, bundstykke og ladehåndtag. Godt. Vi vil starte med at adskille aftrækkerhus med kolbe fra styreramme med pibe. Der starter vi med at tage den stift, der sidder der. Tryk ind med tommelfingeren. Heromme på den anden side vil stiften så komme lidt ud her. Der tager I fat med neglen, så kan I lige løfte den lidt ud. Bum. Og der skal I passe på, for nu åbner den sig her. Så det er altid godt at have en hånd ind imellem her. For hvis geværet kommer til at gabe for meget, så kan den godt tage noget skade, og det vil I komme til at bemærke, når I skal ud og skyde med den senere. Her skal vi også den her ud for at få styreramme med piben helt af. Og her, der kan jeg se, at det sidder lidt stramt. Så jeg har en kuglepen, og der vælger jeg simpelthen at banke stille og roligt her på stiften med den. Og I skal huske, at I må ikke gøre det alt for hårdt, fordi I skal passe godt på hende, og hun kan ikke tævle alt for hårdt stød op i sig. Om på den anden side kommer den ud ligesom den anden. Trækker den ud der. Og nu har I fraskilt styreramme med pibe fra aftrækkerhus med kolbe. Det næste vi så gør, det er at vi tager og skærer bundstykket ud og ladehåndtaget. Vi tager fat i ladehåndtaget, trækker det ud. Så kan vi lige så stille og roligt tage vores bundstykke ud her. Og bagefter tage vores ladehåndtag ud. Nu mangler vi den sidste ting, og det er vores optiske sigte. Og det er så let, at vi bare tager på de 2 skruer her og løsner dem tilpas til, at vi kan vrikke det af. Således. Det var adskillelse af gevær M95. Godt. Nu har vi fået skilt vores M95 ad, og nu vil vi gå i gang med den yderligere adskillelse af geværet. Vi starter med aftrækkerhus med kolbe, og der skal vi have bufferen ud og fjederen, der sidder herinde. Den er med til at tage noget rekylet på geværet. Og der tager vi den split, der sidder lige der. Den kan trykkes ned med neglen, og så skal du dreje her på bufferen. Der er nogle lige kanter 3 steder på den. Dem skal du dreje ned, så de passer med den der split her. Så trykker du den ned med neglen, bum, så kommer den ud. Så holder du hammeren nede, og så trækker du bufferen ud, og efterfølgende fjederen. Det var yderligere adskillelse af aftrækkerhus med kolbe. Herefter tager vi styreramme med pibe, og der skal vi have forskæfterne af, og der er 2 dele, en for oven og en nedenunder. Og der skal vi have fat i den ring, der sidder her, og den skal presses nedad. Og det er godt, hvis I gør det ind imod noget, der er lidt hårdt, jeg selv eventuelt. For I kan se, den kant, der er her, den sidder hernede, så den skal trykkes ned, og så vippes ud over. Og så tages af. Det var yderligere adskillelse af styreramme med pibe. Så skal vi til det sidste, som er vores bundestykke, hvor der er lidt flere dele i. Og der starter vi med at fjerne låsesplitten, som sidder lige der. Og den piller du ud med neglen eventuelt. Og hvis du ikke rigtig kan få fat i den, så kan du tage om på den anden side af bundestykket her. Der er et lille hul der sidder låsesplitten i. Der kan du eventuelt tage din kuglepen igen og sætte i der. Og trykke ud, så den kommer ud her. Således. Det næste vi skal have ud, det er slagbolden.
som sidder lige der. Og det gør du så let, at du tager dit bundestykke, så kan du bare slå det ned i hånden, så har du slagbolden ud. Det næste vi skal have ud, det er låsebolden, som sidder i låsehovedet. Den sidder der. Nu når jeg har taget slagbolden ud, så kan du dreje på låsebolden, så den kommer til at vende den her vej. Og så kan du lige så stille vippe den ud. Boom. Så trækker vi låsehovedet ud. Og så skal vi skille låsehovedet ad. Der har vi en udtrækkerbold, som sidder lige her. Og igen, tag noget spidst, hvor I lige kan få prikket den ud. Eventuelt tag jeres låsesplit. Stik ind i her. Udtrækker bolden ud. Og så har I udtrækker med fjeder. Det var den yderligere adskillelse af gevær M95. Nu skal vi i gang med at samle vores bundestykke igen. Og vi starter med at tage vores låsehoved, hvor vi skal sætte vores udtrækker med fjeder ned i her. Så tager vi vores udtrækkerbold. Vi skal ind i hullet lige der. Så har vi låsehovedet samlet. Det næste vi skal, er at vi skal sætte låsehovedet ind i selve bundestykket. Og hvis vi vender vores låsehoved op, så kan vi se her på den anden side, der er der en fræsning nede i hullet. Det skal vende nedad. Således. Så skubber vi låsehovedet ind i selve bundestykket. Bum. Så det næste vi skal have i, det er låsbolden til låsehovedet. Og hvis I kigger ned i her, der kan I se, når jeg drejer på låsehovedet, så vil der være et hul. Og der skal vi have låsebolden ned i. Og ligesom da vi skilte ad, der skulle vi dreje den her, for at vi kunne få den ud. Så nu drejer vi den igen, for at den kan låse. Således. Det næste vi skal have i, det er slagbolden. Og for at vi kan få slagbolden i, der skal vi trække vores låsehoved helt tilbage. Derefter så har vi slagbolden. Så holder du bare her rundt om og taber den ned i. Så er der et lille hul dernede, som slagbolden vil falde ned i. Og der skal det bare i bund. Sådan. Det sidste vi skal have i, det er vores låsesplit, som vi starter med at tage ud. Og den skal selvfølgelig bare i her. Og den bliver bare skubbet stille og roligt i. Så har vi samlet vores bundstykke. Det næste vi skal have samlet, som godt kan drille lidt en gang imellem, det er vores styreramme med pibe. Og nu må jeg huske at sige igen, at man skal huske at kæle lidt for hende. Så hvis det er, at jeres ring hernede er lidt stram, så bliver I nødt til at lege lidt med den og kæle lidt med den. I bliver nødt til at tage den lidt op og ned. Jeg sidder og leger lidt med den her, for at den kan bevæge sig bedre, for de kan godt være meget stramme, nogle af dem. Men ellers, så tager jeg selvfølgelig den tynde ende her. Der sidder nogle tapper her på. De skal op, sættes i der. Derefter skal I hive ned i ringen, så de her kan komme ind over. Således. Og så samme procedure på den anden side. Så er styreramme med pibe sammen. Så skal vi have vores aftrækkerhus med kolbe, hvor vi havde taget bufferen ud og en fjeder. Vi starter med at tage fjederen, som skal ind i kolben her. Og der tager du bare og presser den ind i, og den vil ramme den tap der, men det sker der ikke noget med. Den skal bare i bund. Og bufferen,
bliver skubbet ind over her, og så er den låst fast. Så har du igen de 5 hoveddele for gevær M95, og skal nu til at samle de 5 hoveddele, som vi har skilt ad. Det jeg vil starte med, det er, at jeg tager min styrerammede pibe. Så hernede i, der kan I se hernede, at der er 2 udfræsninger inde i her, som der passer til de 2 hakker, der sidder her på ladehåndtaget. Hvis I kører den ind der, så kan I se, hvis I bare lægger den der, og så kører ind og trykker lidt nedad, vil den lige pludselig falde ned. Sådan. Derefter tager jeg jeres bundstykke. Gasrøret her skal ligge hernede i. Når den ligger dernede i, kan I langsomt trykke det hele ind, således. Så har vi puttet vores bundestykke og ladehåndtag i styrearmet pibe, og vil nu sætte det sammen med aftrækkerhus med kolbe. Og der tager vi her de 2 hængsler her, hvor den tager fast. Samler vi således. Og der tager vi bare dem her. Således. Så det sidste vi mangler er det optiske sigte, før den er helt samlet igen. Når vi har løsnet skruerne her, skal den bare vippes ind over på selve railen. Sådan. Efter den ønskede afstand på det optiske sigte. Derefter tager jeg bare og strammer skruerne. Og det skal siges her igen, at I skal ikke voldtage geværet på nogen måde. I skal behandle hende godt, så I strammer den bare lige tilpas, så den er lidt stram. Det er vi lige. Nu har du et komplet samlet gevær M95.